Vi har ikke haft nogen, som er kommet i minus i hvert fald, og hvilket er fantastisk dejligt, at det kan lade sig gøre. Vi har Jørgen, som har sendt sit billede ind. Jørgen ligner en ambulancechauffør, og ambulancechaufføren har været at køre rundt her i Danmark helt vildt meget. Vi har haft ambulancen at køre rundt, og det føler mig så dejligt trygt ved, at det sker. Nu har vi i hvert fald ambulancechaufføren her, som er på storskærm i København lige nu, live fra Rådhuspladsen i dejligt vejr her fra Rådhuspladsen. Fordi jeg har sagt Rådhuspladsen rigtig mange gange, men nu fik jeg han 8 stemmer ud af, så Rådhuspladsen rigtig mange gange. Men for jer, der som undrer sig over, hvad der foregår, det kamera deroppe, det viser en live-sending hele vejen til Norge herfra, hvor at Jannika, ja, hun sidder og følger med live nu fra sin fjeldhytte et eller andet mærkeligt sted i Norge. Jeg ved ikke, om hun sidder på fjellet, jeg ved ikke, om hun sidder i Oslo, jeg ved ikke, om hun sidder i Bergen, men hun sidder et eller andet sted i hvert fald helt oppe i Norge og følger med på, at hun nu er live på storskærm i København. Og hvis det er sådan, vi synes godt om de forskellige nordmænd, så kan vi så vælge ja siden eller nej siden, og så får vi noget dingeling fra rådhusklokkerne deroppe. Det er jo alle tider, det betyder bare, at vi er jo på rådhuset. Og Bodil her, hun har sendt sit billede op. Vi kan desværre kun se halvdelen af Bodil, men det er også fuldstændig ligegyldigt. Bodil, hun vil i hvert fald rigtig gerne på storskærm i København, og det er hun nu kommet. Og hvis det er sådan, at vi er en rigtig masse danskere, der synes rigtig godt om hende, så kan vi så synes godt om hende, og hun måske heldig komme en tur til København. Og hvis det er sådan, at vi har lyst til at vinke til hende, så kan vi vinke til hende nu, og vi kan så sige, hej Bodil, du er nu live fra Rådhuspladsen hele vejen i København, hvilket jo er super dejligt, og vi glæder os til at se dig hernede, hvis det er sådan, du vinder en tur. Nu kan jeg se, at toget bag ved os. Vores turisttog, det er klar til endnu en omgang, hvor de ræser rundt i hele byen og viser folk de skønne seværdigheder. Jeg ved ikke helt, hvad de ser egentlig. Faktisk, men det er egentlig også ligegyldigt, fordi at jeg er helt sikker på, at de hygger sig. Og så har vi nogle indianermusik, og vi har nogle hotdogsbåde, vi har en i der, og vi har en derover. Og så har vi nogen, der har lagt et eller andet ud på jorden. Vi har i hvert fald masser af mennesker der, og der er masser af aktivitet herude, så det er super dejligt. Vi elsker det. Vi elsker Danmark, og det er dejligt i Danmark. Elisabeth, hun har sendt et billede ind af hende selv og en mand, der står og kigger på hende. Jeg ved ikke, om det er hendes bror, hendes mand eller hendes onkel, eller hvad det er for noget. Vi kan ikke helt se, hvem det er, men jeg er helt sikker på, at hvis det er sådan, hun vinder turen, så håber jeg, hun tager den mand med, der står og kigger på hende. Fordi at hvis det er sådan, de kigger på hinanden længe nok, så er jeg helt sikker på, at jeg ved ikke helt, hvad der sker, hvis man kigger på hinanden længe nok. Men jeg ved ikke. Vi skal se, om vi kan komme videre til den næste. Anneli, hvis jeg kan sige det uden at knække stemmen, for nu har jeg stået her rigtig, rigtig længe, og min stemme den er lidt knastør, men det er også bare fuldstændig ligegyldigt, fordi det er ikke det, det handler om. Det handler ikke om mig her, det handler om Anneli, som er nu er kommet på stor skærm live på Rådhuspladsen. I det strålende vejr, vi har her med larmende tog lige ved siden af anden, og vi har en larmende indianermand, der står ved siden af og har lyst til at spille musik, og vi har heldigvis et tog, der tutter evigt i hornet, og det må den rigtig meget gerne, og den kan bare tutte løs igen, hvis den har lyst til det. Bare tut alt det, du kan. Tut løs. Tak. Så har vi en tuttende tog, der bare kører forbi, og vi er nu live hele vejen til Norge med tuttende tog i baggrunden, og masser af danskere, der synes godt om Torger. Hvordan siger man det? Det er også lige meget. Han har også sendt sit billede ind via Facebook, fordi han håber på at vinde en tur til København. Og det er jo super dejligt, vi håber på, at der er en masse danskere, der synes godt om de forskellige nordmænd. Vi har Silje. Vi har haft frygtelig mange Siljer i dag. Siljer, de kan åbenbart rigtig godt lide at komme på Rådhuspladsen. Og det er jo egentlig fantastisk dejligt, at Silje det er sådan et sødt navn. Vi har i hvert fald et par stykker her, hvor måske en af dem er Silje. Vi ved ikke helt sikkert, men hvis du har lyst til det, så kan du vinke til Norge, der sidder og følger med i kameraet lige over for mig. Vi har haft nogle folk, der står og kigger lidt, når det er sådan, jeg peger på kameraet. Jeg kan ikke helt forstå, hvor kameraet er henne, men det er lidt svært at forstå, fordi at for mig så er kameraet ret stort egentlig. Men det er også lige meget, fordi jeg ved, hvor det er henne, og det er os, der har sat det op, så det er nok derfor. Men vi er i hvert fald kommet til Sondre, som er helt vild med at komme en tur til København. Man kan bare se, at det stråler ud og inde på ham, at København, det er bare stedet for ham. Det er jeg sikker på. Sondre, alle tiders, du er nu live på storskærm i København. Faktisk, hvilket jo egentlig er ret cool egentlig. Der er ikke særlig mange, der får lov til det. Så jeg tror bare, vi skal nyde stillheden lidt og bare sige, at Malin, hun er også på live på storskærm. Jeg tror egentlig bare, at hun er en rigtig sød pige. Så der er heller ikke så meget at sige, men jo, jeg skal selvfølgelig have solgt en masse, for nu kommer der en masse danskere, der ikke helt forstår, hvad det foregår, fordi at Malin, hun er en ufattelig flot kvinde, som har tiltrukket sig en masse opmærksomhed, og det kan vi egentlig også rigtig godt forstå. Men det kamera, der er deroppe, som jeg peger på lige nu, det er en livesending hele vejen til Norge, hvor at nordmændene, de sidder og følger med Malin.